Kom han. Nu kan jeg høre. Altså, det var sgu da opad. Bare skrift den. Jamen, der er et udvendt. Hvad siger du? Slå på det. Hanen er der. Ja, kom nu. Hvor er den hen? Her. Sådan der. Prøv den. Nu er den kraftedeme ind igen. Så. Skal jeg få den hjælp? Undskyld, jeg var. Det er spot. Jeg er totalt glad for, at det kom på der. Ja, nu skal vi stille op. Ja, nu er den inde i lejligheden. Så, kom nu. Nej, nu er I for dumme. Ikke med dig. Så. Jamen, den er lukket. Fuck, skær! Ej, nu gemmer den sig endnu.